What? Dude. How the fuck? Hvad fanden kan jeg lige gøre? Har du ikke nogen blocks, skat? Jamen, der er den der mega dyb, den er helt nede i bunden, dude. Og block op. Jeg er på vej over til den der fucking lille ø der. Hvorfor har jeg ikke nogen health potions med? Jeg healer, mens jeg svømmer. Fire af hjerter. Oh, dude. Oh god, skat. Pas på magma blokken. Please. Oh. I'm good. Oh, min hænder sveder. Hjælp! Fuck, det var meget godt, da jeg så dig komme op på land. Flere! Hjælp! Jeg så dig komme op på land, og så står der bare en i dig. Og så står du bare og kigger ned i din krop, og jeg var like, fuck. Hvorfor fuck falder jeg rent?